Velkommen tilbage. Hvis du nogensinde har haft brug for at fjerne TwinCat fuldstændig fra dit system, så ved du også godt, at det er lidt omstændigt, og i mange tilfælde kræver hjælp fra din lokale backup-support. Med den nye Package Manager til TwinCat version 4026 har der snedet sig et lille værktøj med ind, der kan gøre det en hel del nemmere. Mit navn er Simon, og du kommer til at lære noget i dag. Som man kan se hernede i hjørnet, så er jeg igen på en remote desktop-forbindelse ud til vores stakkels test-PLC. Den er lige nu oppe at køre TwinCat version 4024, og det er det, jeg gerne vil have fjernet fuldstændig fra systemet. Det første, vi skal have gjort, det er, at vi skal have downloadet Package Manageren til 4026. Hvis du vil se, hvordan det gøres, så kan du se videoen, jeg linker til heroppe i hjørnet. Lad os prøve at se på det. Når Package Manageren er installeret, så åbner jeg den op. Og tilføjer både mit stable og mit testing feed. Jeg integrerer den bare med ikke 64 bit. Det er vigtigt her, når den kommer og spørger med den her pop-up, om du vil starte med migration, at du trykker nej og lukker Package Manageren. Vi åbner en kommandoprompt som administrator. Skriver følgende. Når den er færdig, så genstarter vi kommandoprompten. Kører som administrator igen. Og starter værktøjet. Det første, den kører her, det er en simulation af uninstall-processen for at se, om det kan lade sig gøre. Hvis der står succeeded her, så kan du køre clean-funktionen rigtigt. Når den er færdig med at afinstallere, skal den lige genstartes. Når den er op igen, så kører den lige den sidste del her i kommandoprompten. Og så fortæller den dig, at det er succeeded. Det sidste, vi skal have gjort, det er at afinstallere Package Manageren igen. Det kan du gøre ved at køre installeren til den igen. Tryk uninstall. Når den har gjort det, så efterlader den lige nogle konfigurationsfiler herinde på C-drevet under den skjulte mappe programdata. Her kan du slette backup-mappen. Hvis du vil være rigtig grundig, så kan du ind i registreringsdatabasen, hoppe ind under local machine, software, WoW64-mappen, backup, og så slette den her mappe, der hedder tcpkg. Resten er noget, der kommer med PLC'en fra ny af. Hvis du lærte noget i den her video, så giv den et like og abonner på kanalen, så vi ved, at du er interesseret i flere videoer. Tak fordi du så med, og så ses vi i den næste.